dato. Jeg er civil agent. Vis mig tegnet. Tegnet? Hvorfor et tegn? Er du komplet idiot? Er du klar over, at Robin Hood og alle hans mænd er i færd med at infiltrere hele kroningsfesten? De kan være klædt ud som hvad som helst. Nej, hvor er det typisk. Jeg er sheriffen, og tegnet fortæller mig noget. Fortæl mig, hvor dine vagtposter er posteret. Så viser jeg dig tegnet. Mine vagtposter, de er post. Tegnet først. Ja, se godt efter. Hvad til sådan? Stop. Er du ude på, at alle skal se det? Tak så du er. Du er min ven. Jeg har soldater i alle 4 verdenshjørner. Tær og tær. Ja, udover dig, så har jeg et civile agenter. Ikke bare tær, men tær og tær. Tak, min ven. Så passer pengene. Broder. Hej til tær. Sheriffen af Nottingham. Har de set Robin Hood? Robin Hood. Han kan være alle steder. Han kan være Tim. Vis mig tegnet. Tegnet? Hvad for et tegn? Hvad så? Jeg er Hector de Malstan. De følger med mig. Jeg er Hector de Malstan. Det er jo en skandale, det her.